Forsvaret udbygger sine faciliteter, og turen er nu kommet til Rygs kaserne i Fredericia. Der skal på Rygs kaserne opføres tre bygninger med tidssvarende garager og mandskabsfaciliteter. Rygs kaserne starter nybyggeri op om 2 måneder, som led i en modernisering af etablissementsmassen her på Rygs kaserne. Støtteregimentet er blevet samlet på Rygs kaserne med 4 enheder, 4 bataljoner, som samlet set også nødvendiggør, at der bliver nybygget til dele af de enheder, vi har her på kasernen. Samtidig er kasernen jo en moden kaserne, bygget i 1956 med lidt modernisering undervejs, som man også kan se her bag ved mig, ved enheder, der nu tilhører Standardsregimentet, men vi er glade for, at det nybyggeri her, det sker inden for nogle få måneder. Byggeri fra 1956, som kasernen jo blev bygget i, og så byggeri i dag, er jo 2 vidt forskellige ting. Og der er jo både krav til mandskab og krav til materiel, som forandrer sig over tid. Og den plan, som Forsvaret har lagt, som er en ældre plan faktisk, handler om at modernisere alle mandskabsfaciliteter rundt om i det meste af hæren. Og derfor så er det nu kommet til vores tur. Vi får en række nye materiel genstande her igennem de næste 2 år, og der er så opbevaringsfaciliteter til dele af det materiel, vi modtager. Samtidig er det jo mandskabsområdet, hvor der er mulighed for, at det er nogle moderne faciliteter til, at mandskabet de kan opbevare deres faciliteter. Den eksisterende bygningsmasse her på Rygs kaserne bliver jo moderniseret der, hvor det giver mening. Det er klart, at kravene til opbevaring skærpes, og en tynd bygning fra 1956 modsvarer ikke de moderne krav i 2020. Så der, hvor det giver mening, der bliver der foretaget nogle justeringer af bygningsmassen og tilpasninger der. Men det er klart, at decideret nybyggeri, det bliver det, som vi får her i området bag ved mig. Vi har haft på kasernen det byggeri, der er her på min højre hånd bag ved mig, som er elektronisk krigsførelseskompaniet, som fik det nye byggeri, som jo man kan se på det ikke er fra 1956, men som derimod er en cirka 10-15 år gammelt. Og derfor så kan man sige, at det byggeri, vi får nu her, bliver jo så tidsvarende og kommer op på det moderne niveau, som byggeri skal være i 2020. Den melding, som regimentet har fået, det er, at selve området bag ved mig forberedes som byggeplads her i løbet af oktober. Selve byggeriet skulle starte i november, og så skal der et godt år til for at få den første bygning gjort klar. Og på tidspunkt i løbet af 2022 for den første bygning, og for de sidste bygninger går vi ind i 2023. Så det tager selvfølgelig lige lidt tid, men vi ser frem til, at det sker. Det jeg ser frem til, det er, at vores nye materiel og vores soldater får nogle tidssvarende faciliteter, som er det, der efterspørges i det daglige. Så det ser jeg frem til, at vi kan tilbyde inden for en kort overrække.